Jeg befinder mig i øjeblikket i centrum af Tønder Gågade. Det er fredag aften, og der er stille i gågaden i øjeblikket, hvor de fleste butikker lige er lukket. De fleste mennesker er lige nu hjemme og spise aftensmad eller ude til en god middag, men størstedelen af den unge befolkning er lige i øjeblikket ved at gøre sig klar til aftens bytur. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. De fleste husker 92, hvor Danmark blev EM-mester i fodbold. Begejstringen i Danmark var enorm. Det var en historisk succes. I dag, i 2012, er Danmark EM-mester i druk. Den danske befolkning er den gruppe af unge, der drikker mest i Europa. Og hvor stor er begejstringen så for den succes? Jeg tror vel bare, det er fedt, at Danmark egentlig ligger nummer 1 på den rangliste der. Jeg er stolt. Ja. Vi er med til at være den op. Ja, det må man nok sige. Det føles godt. Ja, det er rigtig godt. Sådan vikingepower. Altså det, at Danmark ligger på førstepladsen over druk i Europa, altså det er da lidt flot at sige, altså på en måde så er det fedt nok, fordi så tænker man sådan lidt, fuck man, vi er gode til at fest. Ja, men alligevel, altså andre lande, de har det jo stadig fedt på trods af, at det er ikke så meget, men det er jo ikke fordi, jeg sidder og drikker mindre for, nej, vi ikke men det er jo ikke fordi, at jeg tænker, når jeg går i by, okay, jeg skal ikke drikke så meget, fordi det kan være, at vi kommer ned på anden pladsen så. Men nej, altså. Det er jo bare det der med, at vi måske bliver betragtet lidt som sådan et horland, eller sådan et, bare sådan, okay, de går op i druk, og men vi er ikke det nye. Nej, overhovedet ikke. Dobbelt så mange unge i Danmark som gennemsnittet i Europa har i løbet af et år været fulde. Bag mig ligger Queens Club, som er et af de steder, hvor det går løs i Tønder i aften. Inde på Facebook-eventet er over 1000 festglade unge mennesker inviteret, og sådan er det stort set hver weekend. % af alle unge svarer, at antallet af byture er blevet mindre det seneste år. Heroverfor svarer 18%, at de går mere i byen. Det er i hvert fald resultatet af en ny undersøgelse foretaget af Horesta. I den her dokumentarfilm undersøger danskernes drukvaner og deres holdning til det faktum, at vi er den befolkningsgruppe, som drikker mest i Danmark. Hvorfor er vi det, og vil det ændre sig i fremtiden? I Danmark er andelen, der har været fulde som 13-årige, blandt de højeste i Europa. 20% af de danske unge har været fulde som 13-årige eller tidligere, mens dette er gældende for kun 9-10% af unge svenskere og nordmænd og 12% af unge tyskere. Da vi startede med at drikke, der var vi... Hvad kombination? Ja. Der kom. 13-14 års, eller tror jeg. Ja, jeg siger 13. Vi går vel i byen, når når der egentlig bare er 16 plus, og hvis vi kan. Hvis vi kan, ja. Det er også noget sporten at gøre. Så ja, sporten kommer fra første række. Ja, præcis. Men vi gør det vel mest for fællesskabet, tror jeg. Hyggens skyld, ja. Også det der med, at ens kammerater på skolen og sådan noget, de er også i byen, så skal man vel også selv ind i byen for at være lidt social. Men det er vel også fedt nok at fyre lidt af. Ja, det kender du jo til. Det er vel mest til privatfester, hvor vi drikker med måde, vil jeg sige. Men når vi er i byen, så kan vi godt lide at gå lidt til den. Ja, det kan jeg. Altså... Vi plejer at skifte til at sådan... Ja. Sådan skifte lidt en gang imellem. Så er den ene, der skal være rigtig fuld den ene gang, så er den anden, der skal være rigtig fuld den anden gang. Det er faktisk din tur næste gang. Ja. Fedt. Ja, så det der med at drikke med måde, det... Selvom mor siger, man skal, men... Der siger det altså ikke noget. Nej, det glemmer man lidt. Mange drikker på grund af gruppepres, konkluderer en Ph.D.-afhandling af Jakob Demand fra Center for Rusmiddelforskning. Danske unge har europarekord i at drikke øl og spiritus, og forklaringen kan være, at unge, der ikke drikker, bliver holdt udenfor. Nej, jeg synes ikke, at der er meget gruppepres på. Men det ved jeg ikke. Har du oplevet noget? Nej, altså... der var forskellige aldre, kan man sige, på vores årgang. Der er jo... Det er lige fra 15 til 18 år. Så altså, hvis ens kammerat er 17, og han lige ringer til en, om man ikke vil smutte med i byen, så... Ja, okay, jeg prøver at presse mig en gang imellem, men... det lykkes ikke. Forbruget af alkohol omregnet til rent alkohol var 11,3 liter per person over 14 år. Det er 1,7 liter mindre end for 10 år siden, hvor forbruget var 13 liter per person over 14 år. I got a hangover. Whoa, I've been drinking too much for sure.